Ubestemt integrale. Hvis funktionen f er defineret i et særligt interval og har en stamfunktion f1, så er alle stamfunktioner til f altså givet ved, at f2x er lige med f1x plus den her konstante, eller den her integrationskonstant. Og det er så det her, vi skal have bevist nu. Vi ved altså, at den differentierede f2 er lige med den originale funktion f. Og hvis vi så laver en ny funktion lydende på, at gx er lige med f2x minus f1x, så ved vi altså i det, at f1x og f2x er differentiable, så må g altså også være det. Altså er den differentierede g er lige med den differentierede f2 minus den differentierede f1. Og det er altså lige med de her stamfunktioner, eller de her originale funktioner, der er minuset fra hinanden. Og det giver selvfølgelig 0. Hvis g det er en konstant, så er dens differentialkoefficient altså lige med 0. Det skrives altså på den her måde, at g er lige med k. Og det kan vi simpelthen bare nemt indsætte i den her formel, at f2 minus f1 er lige med k. Og det kan jo sådan set, det kan jo omskrives, så det lyder på, at f2x er lige med f1x plus k. Og det var jo sådan set bare det, vi ville bevise. Og det er altså, at der kan findes flere og utallige stamfunktioner til en funktion, hvis den her funktion altså er i et interval. Ja, bestemte integraler. Vi vil gerne bevise, at arealet er lige med fb minus fa. Hvis funktionen lille f er kontinuerlig og positiv i et interval, der gående fra a til b, så kan arealet af det her interval mellem grafen på f og x-aksen altså beregnes ved denne formel. Og her er f altså en vilkårlig stamfunktion til f. Og vi ved, at både f og a er stamfunktioner til den originale f, og det kan vi altså skrive således, at f af x er lige med ax plus den her integrationskonstant. Og det er så den her integrationskonstant, vi gerne vil finde nu, for at vi kan bevise det her. Det er det første trin. Og det gør vi simpelthen blot ved at sætte a, den første a her, ind på x's plads. Så det gør vi her. Vi siger, i stedet for x, så sætter vi a ind, og det gør vi også her. Så det kommer til at lyde på, at store f a er lige med store a, lille a, plus den her k. Og det skal vi sætte lige med 0 plus k, og det så er lige med k. Det vil altså sige, at fa er faktisk lige med k. Og det kan vi jo blot sætte ind i den her formel, som vi havde lige før. Så i stedet for k, så sætter vi altså fa ind, så det kommer til at lyde på fx er lige med ax plus fa. fb skal vi nu have sat ind, for at vi kan finde arealet, hele arealet mellem a og b under grafen. Så det gør vi bare ved simpelthen at tage igen den samme funktion som før, og sætte b ind på x's plads. Så det nu hedder fb er lige med ab plus fa. Og det vil jo sige, hvis man rykker lidt rundt på det her, at a, arealet, er lige med fb minus fa. Og det var jo det, vi ville finde. Det var jo det her. A er lige med fb minus fa.